Halløjsa alle sammen på YouTube. Mit navn det er Jakob, og jeg har netop lige startet denne nye kanal, I'm Gaming for Fun, med mine to dudes, Oliver og Michael. Men vi kalder dem bare Mega. Oliver, fortæl lidt om dig selv. Ja, jeg er så 15 år og kommer fra København. Og vi startede det her, det er lidt af en prøvelse, og så, ja, det var det. Mega. Hvad nu? Jeg tror, du ser dig selv. I har lige sagt alt om mig, ja, men jeg er 12 år. Og jeg er fra Jylland. Og han lugter lidt af løg ud af munden. Jeg er for sjov, var. To sek. Behold den her position. Og så er vi tilbage. Ja, hej så. Look at this house. My house is amazing. Look at my house. My house is amazing. Let's take a look at Mika's place. Hallo alle sammen, det her det er Minecraft Cribs. Og i dag skal vi se på Mega T's crib. Hey, 2 sekunder, Mika, jeg skal lige op og lave et skilt til dig. Yeah! That's Turbo Crib. Velkommen til vores hybel. Og jeg har ikke en skovtur. Vi havde et form, men det kom til at dræbe. Ja. Det kom til! Der var tilfældigvis et skeletangreb over ved os. Vi prøvede ligesom at sove, og så kom der bare surprise butt sex. Gangbang rules. Look at my horse is amazing. Give it a look. Ooh, it tastes like raisin. It tastes just like raisin. Ja, okay. I prøver jo. Hello, take a look at this sign. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg lægger, så jeg tror jeg har lidt for meget åbent. Så luk dit steam. Både at jeg kører, ja. Der er sgu lidt noget. Det er bare, jeg har været for Skype. Oh my god. Så har jeg været for serveren, og så skal jeg også recorde med Fraps. Der sagde du gerne, du havde det bedst internet og sådan noget. Ja, men det er lidt. Hvor meget har du? Jeg har 30 megabit. Det har jeg også. Ja, men vores router, den forstærker det, så jeg har faktisk 35 eller sådan noget. Det er fucking mærkeligt egentlig. Ja, men jeg tror også, at jeg har 20 eller sådan noget, for mit dæk er trådløst. Nå. Og hey, vi mangler glas i sted. Men lol. Filmer vi egentlig stadig? Ja. Nej, jeg tror det. Smart. Look at my horse, my horse. Okay. Den sang, den kommer bare på nerverne, mand. Den er sådan lidt irriterende. Hvis I dislikker, så er det jeres skyld. Nej, det er din skyld, Mega. Nej, fordi de kan ikke lide jeres sangstemme. Det er kun fordi, du er 12 år gammel. Nå, tak! Men det... Det er kaldt skills, ikke også? Ah, skills. Okay, Jylle. Hey. Bare fordi du forhæder sliv, mand. Fuck, mand, jeg tror, der er mange, der kommer der til at dislike den her, bare fordi du svin hader sliv til. I kan gå over på hans channel og så skrive nogle hate comments. Det skal ikke gå ud over mig og Mega. Ja. Yeah. Au. For helvede. Hallo. Jeg kan godt lide hader slæver, jeg kan bare ikke lide Mega. Hvad har jeg nu gjort? Det ved jeg ikke. Du er 12 år gammel. Jamen altså. Løb for hævlet. Ikke. Jeg mistede ikke for ikke København. Ikke band unge mand. Åh, for satan, det var fandme tæt på. Hey, du skal ikke bande. Det må jeg... Skal vi ikke på eventyr? Åh, fuck. Jamen, jeg har... Jo, ja, så skal jeg i hvert fald have jeres dæk. Så skal jeg i hvert fald lige have lavet mig svær. Sådan. Jamen, vi skal på eventyr, og vi skal ud og finde iron. Og diamond. Og alt det andet. Jeg lover over til på, at jeg lige var det. Ej, det sker så bare ikke, det bolle. Tag lige 10 cook pork chop med. Jeg har 5. 4. Drenge, jeg har fået en lille ven. Hvad hedder den? Åh, har du fået en ven? Spiller med mobil. Nå, er det... en Jomo? Åh, fuck, den er det en Joey Mo? Yeah. Let's kill it!
Oh, Oh, one one piece. shot, bitch. Åh, oh, det er ikke. Hey, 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 kylling, du kan kræfte mig få den i hovedet igen. Nej, hvad sker der? Jeg ramte den, ikke også? Så kom der bare en ny kylling. Fuck, jeg er syg. Jeg er magiker, ja. Du skulle have du set var det. heldig. Der, jeg tog kastede det ikke over på en. Så blev det bare til sådan en kylling. Nå, der er I jo. Jeg savnede jer. Hey, hey, nej. Hvor blev du af? Oliver? Ja. Hvad kan han bolle? Kukuk. Bolle. Fed. Bolle, han er 15 år gammel og kan godt lide gamle mænd. Med store dealer. Ej, ikke store dealer. Bolle. Jeg har fundet. Så er de rynkede, de er bort af lige. Ja. Uha, da da. What da da da. Oh, I sagde, at jeg var gay. Vi er jo ikke The gay. The gay group. Nej, det sletter jeg lige det der skilt. The gay group. Ej, det er ikke sådan bevidst, vi er onde ved Mikker. Der er bare... Det vil være ondt at være mod mig, fordi at jeg blev mobbet rigtig meget, dengang jeg var lille. Ja, det kan jeg godt forstå. Løst. Dengang jeg... Fordi jeg var så sej. Han mente altså Mikker. Ja. Jeg har sådan kæmpe... Min sjæl, den er totalt fucked up. Hallo, vi skal gå hjem, flytter. Vi kunne også bare... Mega slol. Prøv at se hans grimme hus. Hop. Så kom du op. Mit er pænere. Ja. Har du s- Mit er pænere. Mit er pænere. Har du set vores? Vi har den der tilhørende mine og glastag og alt muligt. Deres, ja, deres turbo curb is awesome. Ja, total nice der, man. Total awesome. Det er totalt nice. Det er fordi, at vi har nogle russiske gener. Vi kan godt lide at banke. Banke. Bro, det er deres vodka is nice. Det er deres blå... Blå banke. Blodvost. Vi kan godt lide blodvost. Nå ja, Lenny, hvis du ser den her video, så er det fordi, at... den er smidt op på den kanal, vi to lavede sammen, så at... Og jeg håber ikke, det gør noget, og hvis det er, så er der mulighed for, at du kan komme med i næste episode. Næh, Lenny, ham kan jeg godt lide. Ej, skal du høre, når han snakker, han kan godt lige være lidt pædofil, ikke? Hey, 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 look at me. Hvad fanden er det, der går og laver huller i taget hele tiden? Jeg tror, det er nok mig. Nej. Jeg har ikke gjort noget, nu kan jeg kraftedeme stoppe med at give mig skylden. Hvad sagde du om mig, din abe? Jamen altså, jeg hører ikke så godt, jeg er død. Det kan jeg godt. Jeg har kritiske skader. Hey, hallo Chris! Hej chef, hej Chris. Jeg kommer ikke på arbejde i dag, okay. Okay. Det var sådan lidt random, men... Man har kun det sjov, man selv laver. Yeah! Nå ja, drengene, hvis I ser den her video, det er sådan cirka nok også den første video, I ser fra os. Vi er ikke så trænet med det der commentary-værk der, så don't hate on us. Fuck nu mig, mand. Kan jeg få? Lad lige skyde en anden ting. Hvordan er du kommet derned? Er det Mikkers, eller? Ja, det er mig. Hvordan er du kommet derned, mand? Jeg er bare pro, jeg er gået ned. Nå, du gik bare igennem væg og sådan noget. Ja, jeg er total wallhacker. Nå nej, det er Counter-Strike. Nej, du kan jo wallhack i alting, tror jeg næsten. Wallhack activated! Det er bare F3, så er du wallhack. Lol. Åh, for satan. Nå, I'm gonna save you, bitch. Undskyld. Åh, for satan. Det er ikke for at være ond eller noget. Jeg håber heller ikke, at I har noget imod det, men jeg banner rimelig meget af natur. Det er en dårlig vane, jeg har fået. Dem, jeg spiller WoW med, ja, jeg spiller WoW. de siger, at jeg skal holde op med at banne. Det kan man så også lige gøre, lige sådan ja, der. Det er bare sådan noget, man vender sig af med, jo. Det er jo... Ja, det er bare sådan lidt små ryge. Ja. Totalt dumt. Ja. Det er godt, jeg ikke ryger. Det er godt, jeg heller ikke ryger slet ikke. Ryger du, Oliver? Nej, sgu. Nej, under. Så dum er Nå, jeg ja, dog ikke. den her kanal, den er meget impulsiv. Vi kender ikke rigtig hinanden. Det var Mikker, der spurgte om, der var nogen, der havde lyst til at lave Let's Plays med mig, så sagde jeg, det ville jeg gerne. Og jeg har snakket med Mika i en halv time nu. Mm. Og snakket med mig et kvarter. Ja. Yeah. Det er fucking sygt. Vi snakker over en time. Over en time. Nej, jeg var også ude at så spise. Og med. Jo. Ja, og jeg har også været oppe at skide. Jeg mener, oppe at spise. Oppe at skide. Nej, det hedder ikke skide, vel?
Han sagde op og skide Lav lige i starten. Jeg har været op og lave pølser på Du har været toilettet. op og lave afføring. Lyder sgu da endnu mere af. Jeg har været op og lave bummelum. Det er fordi, at jeg har det der endetarmsbesvær. Det gør så ondt, når jeg skider. Så. Det skulle ikke være. Bruger jeg også blæ? Ja. Nej, ikke mere. Seriøst? Ja. Så er det ikke mere. Er det mærkeligt eller sådan noget? Alle bruger sgu da blæ. Ja, hvad fanden gør jeg ikke? Selv spørge din storebror, han bruger også blæ, sikkert. Jeg ved det. Jeg tænkte på, skulle vi sove eller sådan noget, eller skulle vi bare blive ved med at spille? Hey, skal vi ikke smadre nogle creepers eller sådan noget? Jamen, jeg er på eventyr i en grotte. Ja, men nu må du sætte med tage en forhold, og så komme op og smadre zombier sammen med os andre. Jamen, altså, andre, prøv lige at vente. Det er mig og Oliver. Og jeg ved ikke engang, hvor Oliver er. Hvor er du henne, Oliver? Jeg er nede i en grotte. Nå, så må I tage en forhold, og så komme op til os. Med os mener af mig nu. Ah, dungeon. Vi spiller ikke WoW. Leroy! Fuck, mand. Den er syg, den zombie der. Vil du ikke være en dungeon her, eller hvad? Jo, så derfor siger vi, at vi spiller ligesom ikke WoW. Du udtaler WoW mærkeligt. Vi spiller ligesom ikke WoW. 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 Det er bare fordi, jeg kan få København, ja. Jeg ved ikke, hvorfor. Fuck, der er mange creepers her. Der er tre eller sådan noget. Og de bot-raper mig bare. Jeg kommer op og hjælper dig. Ja, perfekt. Op, tager dig bagfra. Hvor fanden er jeg henne? Ej, så giver den mig ikke engang. Drenge, er det ikke for dårligt? Den giver mig ikke engang gunpowder, så vi kan springe Mikkas hus. Nej, i luften en senere. Grim kæling. Nej, for den grim, kan jeg godt fortælle. Okay, der var lige et lag spike. Og nej, det er ikke en computer, som jeg har sagt før, der er dårlig. Så rigtig meget. Ej, den er faktisk utrolig god. Jeg gav den station er til 9000. Og dengang jeg købte den, der havde det bedste, og det er et halvt, okay, et år siden snart. Så man lige blæser ja. På YouTube. Højrød. Fuck, man, der er bare creepers over det hele. Run! Ja, fan. Hvor fuck er du henne? TV? Nej, jeg er lige i gang med at smadre creepers. Hvor er du må ikke snyde. Oh shit. Vi snyder og snyder. Du snyder. Spiller du GTA, Mika? Nej. Nå, skal vi sige, bruger du snydekort der? Det er jo også noget. Jeg har GTA, og jeg bruger... Nej, og hvad jeg sker bruger der? Det ikke. Hvad sker der? De giver ikke engang gunpowder, men de giver XP. Åh, jeg er højst level. Nå ja, Hvor level er jeg? Hvilket hedder det? Hvilket det level jeg er jeg? Undskyld, banner. Man kan se det. Jeg tror bare, jeg er højst level, fordi jeg er sej. Er I klar? Jeg får en guld. If you see a sheep, then hit a way to pay. If you see a sheep, then hit a way to shovel. Ej, ej. Hallo, kan I ikke komme ned til mig? Jeg har fundet mega meget jeg iron. Ved godt, jeg ved godt, det du hedder... Du kan rente mig i numse. Det hedder... If you see a pig, then hit a way to shovel. Jeg kan ikke huske... Er det Sly Fox, der kom på det? Jeg har I fundet Sly Fox Hound Redstone. Før? Han er mega awesome. Nej, men jeg har set Bloodhound Gang. Hallo, kom nu ned til okay, mig. Skal vi komme ned og gangbang dig? Er I gang, hva'? Hvordan kom du derned, tænkte jeg bare sådan lidt. Skal jeg komme op? Tør. Han brugte sin lille tisse. Ah, nu er du alt for ulækker. Oh, fuck døren, den sagde, okay. Shit, døren, den sagde en mærkelig lyd der. Nu har jeg fundet ham. Hvem? Hvordan er Mason? Give it a look. Ej, har du luk nu? Skal vi have? Du kan bare gå hjem. Gå hjem og sut. Hvems? Det ved jeg ikke, en anden. Hvornår stop? Skal vi bare holde stop nu, eller? Nej. Okay. Det kommer med i commentary, når det spiller, vi skulle stoppe. Og det er rigtig sjovt. Lidt fail. Nå. Men kan de kan sgu da ikke høre Spektrum, eller okay. Saltrik, ikke? Op for Satan. Nå, fordi du skyper nok. Ja, de kan høre dig, og mig, og Mega, og... Ellers ville det være mærkeligt, ellers kunne det godt ligne, at jeg bare snakke med mig selv. Kom. Det gør du også. Hej, mit navn det er Jakob, og jeg kan godt lide at snakke med mig selv. Når jeg spiller Minecraft, så er der to andre her. Men jeg snakker med mig selv. Yes. Oh crap, er det sådan en her?
Kommer du? Hvorfor gør du hen her i vinden? Det er fordi eller finde jer. Iron og guld og redstone og sådan noget har vi her. Ja, tillykke med det, du. Hvor? Hvad er det, finde der iron? Nå, der. Look it out for sale, the gun in that ass. Jeg brænder lige noget iron til jer. Hvem brænder dæk? Det gør din ej. Kender ikke den, hva'? Ej. Hvem brænder ikke? Det gør Harunds pik. Nå, jeg vil lige til at sige, jeg lige til at sige det. Ham der er rundt Harald, der, han, det er ikke lige mig, der hører ham så meget. Epic. Kan du selv finde ned? Hey, vi kan allerede få op til den. Ja, det er jo en syg grotte, jeg har fundet, ikke også? Hvad er det for en svin, Shami? Hjælp mig. Hallo, Olli. Olle. Do you really? I just wanna. Olle, du gav mig en mærkelig følelse i maven. Nej. Så faldt jeg ned i lava. Try to swim in lava. What the fuck? Fail! Det må jeg sgu nok sige. Det gik sgu ikke så godt, når jeg swim i lava, hva'? Det kan man ikke. For sat. Kan jeg konstatere. Ej. Nå, men er et fail XD på Xbox? Hvad siger du? Skal jeg... Ikke jo. Er du ikke Xbox? Tager det på bagefter. Jamen, hallo. Vi spiller ligesom Minecraft nu, ikke også? Nå, men guys. Det var alt for nu. Og... Nu skal vi nemlig sove. Ja, vi skal sove nu. Snart 9, og vi skal i seng. Ja. Og på din skole i morgen. Eller... Mm. Ja. Op og have test i morgen i... Der er nemlig nogen, der skal op og have fysik. Jeg skal op og have virksomhedsøkonomi test. Jeg har haft tidsprøve i dag, jeg er ikke bare heldig. Shit, mand. Jo, jeg fik god der. Nu gør jeg ikke, jeg tror jeg fik 0-2. Du er dårlig. Ja, prøv lige selv at være så god tysk, ikke? Det er bare et lortesprog. Ikke bare helt døjs. Jeg hørte sådan lidt sådan noget... Så er det fordi, at min lillebror var lige ved at komme ind på... ind herind, og det gider jeg altså ikke her. Ja, har du en lillebror? Han hedder Jens. Jens. Og jeg hedder Hansen til efternavn. Jens Hansen havde inde på en i går. Ja, jo. Nå, men guys. Udover... ja, okay, vi skal nok lige i seng. Vi ender af, og... Jeg joiner lige om lidt, skatte. Ej, så væk. Ørgh. Du er lidt gay. Iron. Men jeg har lyst til lige bukserne, ikke? Nå, men farvel, gutter. Og Mega, du må sige farvel dernede fra caven af. Moin, moin. Subscribe. Nå, det ville være nice, hvis I lige kunne like og subscribe. Og give os en lille comment, hvad vi skal lave i næste video. Eller snakke om og sådan noget. Og eller hvad vi kunne gøre bedre, måske. Og ja, så overvejer vi lidt at skaffe os et sådan et får, der hedder Joe, som fordi at turbobolle derover, han dræbte den. Nå, men godnat allesammen. Ses. Godnat.